er billigere mig selv, den kan snakke. Solbrilleren. Prøv nu at slappe af din homo, man. Ellers knuser jeg dine fingre. Så goddammit, Nas. Altså, goddammit, Nas. Du kan det godt have fortalt. Prøv lige hjælp mig. Så man tjekke i skulderen. Tog på solbrilleren, dejlig varm vinterjakke. Kunne du købe alkohol på mit jakkepapir? Har du fået alkohol med, eller hvad? Et par solbriller og en dejlig varm vinterjakke. Ikke også? Og jeg tog dem lige fra køleren. Det kan jeg sgu godt forstå, for der er de også koldest. Det kunne jeg godt have fortalt dig, at du skulle tage dem på køleren. Har du fået smøg, ven?